Ja, så er vi på dag 2. Jeg lægger kajakken. Det er blevet middagstid. Så vi skal lande og have noget at spise. Der ligger min middagsmad. En dåseleverpostej og lidt rugbrød. Jeg har dåseleverpostej og den der Lene Co. flødeost. Så kan jeg godt stå uden og skal stå på køl. Og så er der noget portionsanrettet. Jeg tror det er noget tomat. Makrel i tomat hedder det. Så det kan fint holde sig. Og det er pakket i en vandtæt pose selvfølgelig. Så man kan se her, jeg er kommet over fra det lille hul der, hvor det skib det sejler ind nu. Og der er ikke meget plads, så det er med at holde tungen lige i munden. Det er et lille stræde det her. Så hvordan folk de ligger og sejler her. Det er sådan set det eneste minus, der er ved turen her indtil videre. Det er, at man skal virkelig tage sig i jagt for alle de små motorbåde. For nogle gange der kommer de med en helvedes høj hastighed. Og der er gode kølvandsbølger efter, hvis de kommer et par stykker ad gangen. Nu han sejler rimelig langsomt ham derinde igennem strædet her, så det er okay. En lille sø. Der er stenmål op til toppen. Og lige herovre bagved, jeg ved ikke om den kommer sejlende nu, der er en af de utallige linjefærger, kabelfærger hedder det. Der ligger sejler frem og tilbage over øerne med biler og passagerer, cykler. Sådan. Så jeg regner med, at jeg lige skal en tur op af klipperne her, når jeg har spist, og så kigge en tur ud over det sund, jeg skal til at passere. En lille havn, der ligger derovre, hvor man kører sig en lille is. Måske. Men det er en god tur.